Hvis du er helt solgt til Stangle. Nej, der står vis. Nå. Hvad fuck? Hvor har du lært at læse? Jeg lærte det på internettet, når nutid vi skal løje. Ja, okay. Lad os have sådan der. Hvad skal du have? Pibe. Pibe. Så kan du endelig ryge igen. Den der, den skal du sikkert også have. Og fra en anden, det er hvad? Ja, den tager vi to af. Den der. Sådan en der, ja. Yes. Jeg ved, hvad det er for stat. De smager sikkert godt. Det er skatte. Hvis jeg bliver mat. Jo. Jeg prøver det.